Det her det er så min assignment 5. Der kan vi se, at jeg har en static map, hvor jeg har mit JavaScript i og mit CSS style sheet. Så har jeg min HTML indeksside, hvor selve al HTML'en ligger i. Og så har jeg her, hvor jeg har mit Flask i. Så den første, jeg vil gå igennem det her med Flask, og den er ret simpel, fordi at der laver jeg bare en app route til min index HTML side her, som I også har set før. Hvis vi så går til HTML'en, så sørger jeg selvfølgelig for at referere til det her JavaScript, så jeg kan benytte det. Og så laver jeg simpelthen, hvor man viser selve ens nuværende score, og laver et unikt ID til den her score, så jeg kan henvise til den senere. Og det samme, det gør jeg hernede, så jeg laver en til selve matematikstykket. Så laver jeg et inputfelt, hvor man kan skrive sit svar i. Og så laver jeg en knap, man kan bruge til ligesom at submit sit svar. Og så den sidste linje her, det er så, hvor der ligesom kommer til at stå, om man havde ret, eller om det var forkert, det man skrev. Og så har vi lige en liste her, der viser de tidligere problemer. Og hvis vi så går til JavaScript-filen, så starter jeg med at lave nogle globale referencer heroppe, variable, for ligesom at kunne tilgå dem. Og det gør jeg egentlig for bare sådan at kunne få fat i de her elementer, jeg havde i min HTML. Så der kører jeg den her document for henvise, og så get element by ID, og så deres unikke ID'er her. Så den første funktion, det er generate problem, og den bruger den her random funktion fra math library, hvor jeg ligesom får den til at give mig 2 tal, sætter dem som variable, og så laver en variabel til et resultat og et problem. Og så her, der siger jeg ligesom, tjekker, at vi både får nogle plus- og minusstykker, så for at det sådan er nogenlunde lige, så siger jeg, hvis det er over 0,5 her. Og så giver jeg den egentlig bare det første og det andet nummer, og så siger jeg, hvordan jeg gerne vil have det vist, for ellers så vil den jo ikke vise, om det er et plus- eller et minusstykke. Og så returnerer den så selve resultatet, som vil være svaret, og så problemet på tekstbasis, sådan at den har det her plus og minus. Så har jeg funktionen new problem, der ligesom bare laver den her problem, hvor den bruger vores generate problem heroppe fra. Og så bruger jeg det her problem display.inner.html for ligesom at referere til, at jeg vil lave nogle ændringer i min HTML, sådan at den viser det her matematikstykke for brugeren. Og det er også derfor, at jeg henviser til indeks 1, fordi det var jo den måde, hvor du havde plus og minus. Og så har vi her check answer. Og det første, der sker her, det er egentlig bare, at den sørger for, at du giver et tomt input. Så kommer den frem med sådan en alert, som jeg også viser. Og ellers så laver jeg ligesom bare en resultatliste her, der kommer til ligesom sådan at vise de tidligere regnestykker, man har lavet, og ens svar. Og her der tjekker jeg så for, om du ligesom svarede rigtigt, eller om du svarede forkert. Så det er egentlig sådan lidt det, at den går ind her og tjekker op på det. Og det er med vilje, at jeg kun gør det med 2 lighedstegn her, fordi jeg simpelthen benytter, at JavaScript har muligheden for at konvertere typer til at kunne lave det her. Og opdaterer selvfølgelig scoren, hvis det er, at, at de fik ret, havde korrekt. Og her, der sørger jeg bare lige for at sætte problemet ind i min liste, og laver et nyt problem til brugeren. Og selvfølgelig så sørger jeg lige for, at scoren den ligesom bliver sat til 0 til at starte med, og der er et problem, når du tilgår siden og laver den her event listener, sådan at det virker, når vi trykker på knappen. Så hvis vi hopper over til side, så kan I se den her liste her. Jeg har allerede lavet nogle problemer. Og hvis du så giver den et tomt input, så kommer den frem med den her alert. Og ellers, hvis det er, at du ligesom vælger at sige, at det her 72, så trykker du submit answer, og så siger den correct. Og hvis du svarer forkert, så markerer den her og siger, at det er forkert.